Og så er det jul igen. Jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle sende den her julehilsen til jer alle sammen. Jul betyder jo forskelligt for os mennesker, men en ting er sikkert, at det jul er noget, vi alle sammen glæder os til. Jeg synes, at selvom jeg ikke er født i en julekultur, så har jul altid været det, der egentlig har dannet rigtig god rammer for noget hygge, og så selvfølgelig også det med at kunne pleje de sociale relationer, som man jo hverdagen ikke har tid til, og forsømmer en lille smule. Det kunne for eksempel være i forhold til sine venner og sin familie. Jul betyder jo også det, at der er jo fantastisk god stemning rundt omkring i byen og i landet, men julen er også med til at gøre, at vi faktisk også har tid til lidt mere hygge og lidt mere slappe af og være sig selv. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige rigtig mange tak til de fantastiske samarbejdspartnere, jeg har haft rundt omkring, og ikke mindst også til de fantastiske medarbejdere, vi har i Aarhus Kommune og i Kultur- og Borgerservice. Og jeg vil ikke mindst sige rigtig glædelig jul og godt nytår til jer alle sammen derhjemme.